Hej, mit webcam har valgt ikke at virke, så det bliver lige uden webcam den her omgang. Men mit selvvalgte værk, det er fra Hytterne, en novellesamling af Henrik Pontoppidan. Og der vil jeg så holde fokus på en bestemt novelle, der hedder Idyl. Og derudover så vil jeg have fokus på sammenhængen mellem novellerne i novellesamlingen. Og så vil jeg forholde mig til Pontoppidans samfundskritik og hvordan hans noveller forholder sig til virkeligheden og til samtiden. Yep. Henrik Pontoppidan er født i 1857 i Fredericia og døde i 1943 i Charlottenlund. Han er kendt for at gøre oprør med samtiden og sin meget kristne opvækst ved at starte på ingeniøruddannelsen som 26-årig, som han senere valgte at droppe til fordel for at blive forfatter. Og det siges, at han valgte bevidst at droppe studierne til hans ingeniøruddannelse, før han blev færdig med eksamen, da han ikke ønskede en eksamensborgerlige sikkerhedsnet. Henrik Pontoppidan tog Georg Brandes på ordet ved at sætte problemerne i debat. Han var altså meget samfundskritisk, især i sine yngre år som forfatter. Det siges, at han var den første til at fortælle om de danske levevilkår uden at idyllisere. På det her tidspunkt var vi lige kommet ud af guldalderen, som sluttede i omtrent 1850, og det var meget, meget nyt og anderledes. Ikke at idyllisere virkeligheden, som den var i samtidens Danmark. At det ikke bare var guld og grønne skove, men at der faktisk var problemer, og det var Henrik Pontoppidan en af de første til at skrive om og at tage fat i og debattere. I 1917 modtog han en Nobelpris for hans autentiske beskrivelser af dagliglivet i Danmark. Novellesamlingen den er fra 1887, og på det her tidspunkt er Pontoppidan 30 år, og det er altså stadig rimelig tidligt i hans karriere som forfatter. Og han er derfor, det er i hans meget samfundskritiske periode. Pontoppidan han skriver om den almindelige hverdag på landet, som på det her tidspunkt i historien er ved en tredelt klasseopdeling, som er landproletariat, bondestand og adel. Og de her bondestander, de nyder rigtig godt af udviklingen i Danmark, og det går rigtig godt økonomisk for Danmark. Og hele det danske samfund nyder rigtig godt af udviklingen i landbrugen i Danmark. Så de har det rigtig godt. Landproletariatet derimod er blevet glemt af samfundet, og det lever i elendighed. Deres børn dør, og de har elendige levevilkår. Og samtidig bliver de undertrykt af gårdmændene, som lever rigtig, rigtig godt. Landproletariatets fysiske og psykiske forhold forværres stadigt. Overordnet tema, det er klasseforskellene på det her tidspunkt, undertrykkelsen fra gårdmændene til landproletariatet, og også faktisk undertrykkelse indirekte fra kirken. Novellerne de handler om det, som Pontoppidan han så som en almindelig hverdagsbegivenhed på landet, og det får han får så skrevet dem med en blanding af ironi og kritisk realisme. Og så herigennem møder vi så forskellige husmænd og landarbejdere, som ligesom må kæmpe for at få tingene til at løbe rundt. Novellen Idyl, den er delt op i 3 dele. Og i indledningen, som er den første del, der byder Pontoppidan velkommen med ironi i stemmen til den fantastiske land, som vi lever i ægte guldalder og romantik manér, hvor han så beskriver det som en rigtig romantikerville, hvor solen skinner og planterne spirer. Og derefter så siger han så, at der ligger en skygge over landet. Altså, at derefter bliver vi så vendt over til realismen. Og her et uddrag fra teksten. Bonden skutter sig og går ind til sin lune stue, hvor hans kone pusler om på bløde, varme filtsko og rykker op efter den urolige sommer. Så må alt være godt, men dog ser vi, at alt ikke er så idyllisk, som det ser ud til.
Fordi i den anden del af novellen, der går vi fra det mere panoramiske overblik over landet til at gå ind i en konkret landsby, hvor resten af fortællingen så kommer til at foregå. Her der bliver læserne præsenteret for de 2 grupper på landet, som så er landproletariatet, som her er fra Aarhusene, og så er der gårdmændene. Og her lever landproletariatet så i en rigtig kummerlig tilværelse, som så er bøndernes modsætning. Og ikke nok med, at de har elendige levevilkår, så beskrives de her bønderne som værende noget nærmere aber end mennesker, hvorimod bøndernes selvopfattelse er, at de er det ideelle menneske. Forskellen på de her levevilkår og undertrykkelsen kommer til udtryk gennem hovedpersonerne Mads Monsen og Maren, og henholdsvis deres søn og datter Olav Monsen og Ane. Igennem anden del, der hører vi om Mads Monsen og Maren, som i deres ungdom havde en fortid sammen, hvor Mads Monsen angiveligt skulle have forført Maren og gjort hende gravid med hendes første barn. Og det er der så ikke nogen, der ved. Og den måde, som Mads Monsen får Maren til at stige stille på, det er ved at hjælpe hende og forsørge hende på den måde, at give hendes mænd arbejde. Det er ikke noget, han er stolt af, og han forsøger jo så at holde hendes mund lukket, ved at netop sige, at han ofte har hjulpet dem, og sige, at hele hendes familie er velkommen til det her Mikkelskilde, som bliver afholdt for landsbyen af bønderne. Tredje del, den består så af Mikkelskildet, hvor historien om Mads Monsen og Maren gentages via deres børn Olav Monsen og Ane. Og det, som der så frygtes igennem historien, det sker ved, at Ane, hun er rigtig, rigtig besat og forelsket af Olav. Og Olav, han ser Ane som hendes ejendom, fordi Ane altså arbejder for Mads Monsen og Olav Monsen. Og Olav, han vil bare rigtig gerne i seng med Ane, og hun er rigtig forelsket i ham. Og det, som frygtedes gentaget, det sker jo så til det her Mikkelskilde, hvor Anes forlovede Mathias, som naturligvis også er af almuen, han skal altså se på, hvordan denne historie den gentages, og altså vil han jo komme til at forsørge Ane og Olavs barn, skulle det ske, at Ane blev gravid. Og eftersom at Ane og Olav forsvinder fra det her Mikkelskilde efter at have danset meget sammen, så er det jo, at man ligesom får den opfattelse, at det, der netop blev frygtet, det er sket, og at Ane er blevet gravid med Olavs søn, og det er altså, at Mathias, Anes forlovede, der kommer til at skulle forsørge dem, og det kommer til at være meget tyst med, at der er ikke nogen, der må vide det her. Og det er jo rigtig, rigtig nedtrykkende og ydmygende for Mathias, som så skal arbejde for Olav Monsen, for at forsørge Olavs eget barn. Og han går forbi den her gård her, som de bor på, og han ser gården for sig i flammer. Men trods det, at han ønsker at gøre oprør, vil han aldrig kunne gøre det, da han jo også, det vil være at bide hånden og fodre ham. Altså vil det være, at han skal jo arbejde for Olav Monsen. Så han kan ikke sige noget, fordi at ellers så kan han ikke forsørge sin familie. Og det er jo et meget det er jo så hvordan undertrykkelsen på af de her almuen kommer til udtryk igennem hovedpersonerne. Det kommer jo så til udtryk via citatet: til majdag ville han, Mathias, gifte sig med Ane, og når Olav engang fik gården, ville han kanskje en dag komme ind til ham på sine hosesokker og med huen i hånden bede om at unde ham lidt arbejde med at køre møg og oprense muddergrøfter og snitte grise, og netop således skete det. Pontoppidan, han banede vej for det folkelige gennembrud i 1900-1920 ved at skrive om hverdagens begivenheder og frygtelige levevilkår og undertrykkelse på landet af almuen.
I 1905 oprettedes det politiske parti Radikale Venstre, som var landproletaritets parti, og kampen om landproletaritets rettigheder begyndte her. Derudover så banede Pontoppidan vejen for udviklingen på landet på den måde, at han skabte opmærksomhed omkring undertrykkelsen af almuen på. Hensigten med alle Pontoppidans noveller og denne novellesamling var at vække opsigt omkring almuens leveforhold, som netop var rigtig dystre og ringe. Og det understregede han så ved at tage almuens parti, altså at være kritisk subjektiv, hvis man kan sige det sådan, som for at åbne samfundets øjne op for almuens levevilkår. Ja, og det var så det, jeg havde om mit selvvalgte værk. Og det var ikke meningen. Slut. Brudfinale.